Den filtrerer lyden. Ja. Godmorgen. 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 Hvor igen? Og godmorgen. Godmorgen. Vi skal på ferie. Igen. Hvor skal vi hen denne gang? Vi skal til Lesbos. Nå, Lesbos. Lesbos. Fine Det er Lesbos. Lesbos, ja. En lille græsk ø fyldt med palmer. Flygtninge. Flygtninge. Det behøver du da ikke at sige. Og uso. Tomatsalat. Tzatziki. Og Uso. vin. Uso. Nå, kun uso. Og råstof. Ja. Og vi skal ikke bo i... Jeg ved ikke, hvor I hvad troede, hedder vi det? skulle bo henne. Nej, det ved jeg Vi ikke. skal bo i Liverlos eller et eller andet. Ja, nå ja, Molybos. Der skal vi ikke bo. Vi skal bo i Platini. Nej, Plumari. Ja. Nå, men nu skal vi op i loungen. Fordi det må man godt, når man har blød hat. Og så skal vi flyve i 48 timer. Næsten. Very important pizza. Ja, simpelthen. Ja. Total unødig information. Vi er en bil. Very important pizza. Så når vi må hellere gå derop, fordi... Ja, kan I have det godt? Okay. Vi sidder her i Carlsberg Aviator Lounge. Godmorgen. Vi sidder her i Carlsberg Aviator Lounge. Og vi nyder lige en lille breakfast. Så klokken er mål. 5:19. Og vi vil godt sige godmorgen til solen. Jamen, godmorgen til solen. Og så tog godt nok en kæmpe en den her lang. Ned med lort. Så er ferien startet. Nå, Inger, hvor er det, vi skal sidde henne? Ganske som vi plejer. På fed. Ikke? Ja. Jeg ved ikke, hvad det er. Ja, velkommen til, hvad hedder den? Season, Sunbed. Sunbed. Season. Plumari. Ja, Og et lille badeværelse. Det er meget lækkert. det er meget fedt. Og enormt handicapvenligt. Og det havde vi ligesom læst os frem til, hvis vi havde læst, hvor vi skulle hente Dennis. Nå, men vi kan alle sammen ligge her jo. Jeg ved sagtens. Vi er sagtens. Så ligger jeg det. Nej, I snorker. Ja. Ej, jeg ligger der. Ja. Og prøv at se her. Prøv lige at se her, ikke? Skål. Velkommen til. Det var dejligt, at I ville besøge. Ja, tak. Her boede du dejligt. Det er meget hyggeligt poolområde. Bare og så er det også der. Hvad har I fundet? Et vandingstro? Ja. Skal jeg noget te? Ja, det skal vi. Og så har vi fundet en lille motorcykel, En motorcykel. så du kan køre til købmanden. Ja. Ja, men lige nu tror jeg bare, vi skal have noget drik. Det var de længe om, men nu fandt de et vandingstro. Hvem var længere om hvad? De to udsendte fra Danish Television. Vi har bestilt 3 mytos. Ja, 3 minutter. Kan det du? Og det er jo det øl, vi kender. Ja. Så Jeg er stadigvæk sulten. ja, jeg kan også godt spise sådan noget ossemad. Men det var mere
filmer noget, der skal være på køen, så skal vi jo tænke godt. Nå, det er spejlet. Hvad så, Yvonne? Den er faktisk meget god. Ja, den er så fin. Ej, der er sådan en her. Ja, den er faktisk lidt god. Og ej, den er ikke helt start. Det er den her godt nok. Hvorfor er det, jeg har det lod, at jeg altid ude, når de skal prøve hatte? Sådan var det også i Portugal. I hvor? Portugal. Portugal? Jeg har ikke været i Portugal, så det skal jeg ikke Den have. er ikke god, den er ikke god. Nå, vi har fundet et minimarked, hvor fruerne de skal have hatte. Og Yvonne-hatte. Og der er også noget, vi kan spise i. Så nu skal vi ind og have noget calamari. Ej, der er jyllænder. Jeg synes, det lyder svært. Er det så godt? Dejligt, faktisk. Ja. Jeg tror også, vi var lidt i underskud, så Ja, ja. det hjalp nok lidt på evnen. Ja, og Ja. jeg var lidt tidligere op, så jeg satte mig ud og blev et af myg op på terrassen. Det er dig, der lukker myg ind, når jeg ikke satser på mine fingre. Ja, eller. Så, men ellers så er det dejligt hernede. Hvor varmt det er. 20 grader lige nu, tror jeg. Ja. Det er okay. Ja. Super. Skal vi sige godmorgen til solen? Ja, godmorgen, sol. Og godmorgen til jer. Er jeg med overhovedet? Det ved jeg ikke. Det tror jeg. Der er lydvinkel. Du sidder der. Der Ja. er lydvinkel på. Så Og det siger du, og sidder helt roligt med kameraet. godmorgen. Godmorgen. Ja. Nå, Så kom nu er vi i hvad hedder den? Plumari. Er vi i Plumari? Nu er vi i Plumari. Okay, vi er i Plumari. Fordi at vi skulle lige ned til den nærmeste lille flække og undersøge noget med noget biler og sådan noget. Og så kommer der en rar mand og spørger, om vi vil have et lift. Og så tænkte vi, Det vil vi what the gerne. heck. Ja. Så vi kørte med, og nu er vi røget helt ud til Plumari, som er 800 km fra, hvor vi bor. Næsten. Men der er i hvert fald langt at gå hjem. Ja. Men nu er vi her, og så kan vi jo lige lave lidt recon. Ja, og det overgiver vi hæve penge. Der er Og hvis penge vi lige ting. vender os om, så kan du lige filme opad, så man kan se. Ej, prøv at se her. Nå, ja, Åh ja, ja. Det er så byen her, vi er i. Havnen, med idylliske græske fiskebåde, og vi bor den vej. Ja. Og ja, men lad os gå op af her og se, om vi kan finde. Vi kan hæve nogle penge. Det kan være, han skal hjem. Der er så meget idyllisk her. Det er det gule hjørne. Det må være det gule. Kan du huske det, nede for jeg tænker? Nå, nu sidder vi her på et vandingssted, og vi skal have noget. Yes, Mitsubi? yes, it's released Asbury. Here you go. Og vi skal have en øl Thank you. fra Nishiopi, som er, Nishiopi? ja, Har jeg lige som lavet er tjenerens hjemø. Blonde Ale. Ja. Jeg ved sgu ikke, de lavede sådan noget vejsbier hernede, men nå, det prøver vi, selvom det ikke lige er min favorit. Men ja, vi fører lige ud og handle, Inger og jeg. Som sagt, så skulle vi bare en lille kort tur, men vi blev bortført af en lokal, Ja. som kørte os til et vendingstro. Ja. Så ja, Men vi skal nok huske at handle. ja, det skal Også vi en nok. bil. Ja, også en bil. Ja. Og vi har også hævet nogle penge. Og se en kat. Ja. Okay. Hej. Rap, rap, rap. Rap. Sådan lyder det på græsk. Hej, gåsefar. Der er nede, der er en gågade. Ja. Ja. Vi er nede for enden af gågaden. Og så slutter den. Den er ikke så lang. What you see is what you get. Hej, så. Vælg op.
Her ser der meget hyggeligt ud. Hvad har I fundet? En taverne. Taverne? Ja. Nu skal vi så prøve det græske køkken. Og nu må vi se, om det får 3 eller 4 eller 5 stjerner. Ja. Så skal det virkelig være rene. Nu er vi nået til desserten. Inger, hun skal have lidt banan. En banan og 2 kugler. Og lidt creme. Ja. Og vi skal have en meget mellemøstlig, nej det hedder det ikke, men en mellemeuropæisk dessert. Det er et stykke kage, honningkage. Det er baklava, eller hvad det hedder. Det ser sådan her ud. Ja. Det er lidt femset at drikke kaffe sådan, men de andre fingre kan altså ikke være nogen steder. Så så nu vil vi nyde vores dessert her. Nå. Her kommer dommen. Det er en ret sej baklava. En ret tør ting. Vinen er sød. Tør. Og så er den lidt tør, for den driver i honning. Men, Lidt tør, sådan hvad for noget? Driver i honning? Eller driver? Den skal skyldes ned. Velkommen til Rejse og Æd. I dag er vi på strand. Bar. Nede i Ayers Isidoros. På øen Lesbos. Skal du ikke se det? Se, strand. Ja. Vi har bestilt noget te. Og lige om lidt, så kommer der noget fastfood. Så må vi se, hvad det kan munde ud i. Hvad tror I? Måske noget kylling. Ja. Noget gyros. Måske. Noget hvad? Burger. Ko. Noget ko. Noget ko. Og jeg skal have noget kat. Og jeg håber, vi skal have fisk i aften. Ja, vi skal fiske i Du aften. skal have kylling, jeg skal have ko, du skal have kat. Ja. Gyros, det betyder kat. Det har jeg hørt. Okay. Altså, du bare siger gyros, så kommer den jo. Den er så blevet lidt mør i gummiet nu. Så den tror jeg bare får en rituel begravelse hernede. Så er det den her. Så du rød farve, Inger? Ja, rød farve. Det kan jeg ikke med det her i hånden. Nej, det går meget godt. Hvad du drikker uso med lime? Må jeg se? Jeg ved så godt, hvem der er mester til det. Det er grillmaestro. Nå, nu skal I bare se. Bup, bup, bup. Dejlige kyllinger, dejlige løg, dejlige tomater, rigeligt med smør. Og sådan er det. Hvidløg. Godt med ild på. Nu skal I bare se. Hvad siger I? Er du sikker på, at man godt må grille ude på græsset og ikke fylde op på fliserne? Det ved jeg ikke. Nu griller vi her. Men hvis nogen af jer gider gå ind og skære noget med halloumi, så er det dejligt, for det har jeg helt glemt. Hold da kæft, det bliver godt det her. Det bliver godt det her. Jeg tager noget herovre, fordi det kan jeg simpelthen ikke vente på.
Ja, oppe i bjergene. Der lå en lille hytte. Og nu sidder vi og spiser tzatziki. Drikker dejlige kolde te. Her på en bjergvej. På vej mod Molivos. Prøv at se, en fed udsigt der. Jeg er nødt til at spørge Google, hvad det hedder. Og det går op ad bakke. Ja. Tillykke med ny hat. Tak. Hallo. Halloumi. Halloumi. Ja, så er der gang i madbloggerne igen. Vi er på en lille beachbar hernede i Molivos. Vi skal lige have en drink. Har du? Er du færdig? Ja. Og Hvad kommer her? det er vildt. Ja, meget lækkert. Og her? Super. Meget hyggelige steder. Nej. Har du lige fået kontakt med Niels? Ja. Hej. I dag der skal vi have fisk. Dejlig dorado. Som med små tænder. Det er vi vant til. Det er en reprise fra Spanien, der gjorde fuldstændig det samme. Det er sådan en bandit her. Dag, med små tænder. Den skal lige fyldes med lidt hvidløg, og lidt hvidløg, og lidt hvidløg. Og Tino står lige og snakker med Mathias, og ja. Inger, hun er lige gået ud af det kolde bad, og jeg laver mad. Som så vanligt. Godt, vi er nået til fisken. Vi skal have lige hakket lidt hvidløg. Filmer du eller hvad? Jeg filmer. Jeg skal ordne. Jeg er det lige med, jeg laver mad. Nej, jeg gider ikke. Jeg gider ikke blive filmet. Nå, hvidløg skal der jo til. Helvede har fundet på at lave et spækbræt på størrelse med en kuvert. Ja. Hvor var det, hvad hed det, hvor vi var gjort? Molivos? Det er helt op nu. Jeg vil overhovedet ikke gå ind i det. Så godt den. Tænkte jeg på? Ja, det er en by. Jamen, godmorgen til solen. Københavns Rådhus nu afsat lige under 7. Ja, nu er vi nået til morgenstunden, og Inger har lige været på madkursus. Ikke? Ja, en kunstnerisk pølse.
Hold kæft, hvor vi keder os. Nå, det her det er verdens ende her på øen. Vejen går ikke videre, så det må være verdens ende. Hvad er det her? Der er i hvert fald et gammelt hus. Hallo. Hello. Where are you from? Danmark. Denmark, yeah. Der står bare forfalder. Hvad hedder den der bager? Ja. Jeg flimler alt hvad jeg kan. Jeg er ikke sikker på, at det bliver til noget, fordi det er så mørkt. Nu er vi havnet på et af indstederne. Vi mener, det hedder noget med ja, et eller andet, ikke? Og vi har bestilt noget lækker mad. Jeg håber, der er en Burger King på vej hjemme af, fordi det er der noget små retter. Det ligger meget, meget fine hvidvinsglas. Ja, lige netop. Så, Og pæne tallerkener. ja, lige netop. Og hvad har I fået så? Jeg har fået mushroom risotto. Mushroom risotto. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Og teriyaki. Teriyaki. Ja. Ja, ja. Og jeg har fået sådan noget dyresalt. Dudelut. Jeg ønsker dig lidt rigs til. Og så har vi noget avocado tzatziki. Vi mangler det Ja. der. Hvad er vi på vej til bilen? Det ved jeg ikke. Ja, snakker vi ikke om en is eller et eller andet? Jo, den fed. Hello. Ja. 3 scoops. I have 3 different scoops. Okay, I want this one. Yes, please. Oh my god, der er godt nok scoops der. Nå, vi sidder hernede i Butolini. Hubba Bubba-land. Og for Hubba Bubba-is. Vi har lige været inde og købe den her i butikken. Den hedder Ice Baby. Ice Baby, ja. Det var sådan en lille fun size girl. Med en meget skinger stemme. Ja. Det tog 3 minutter, før jeg kunne høre, hun sagde sneakersis. Ja. Og jeg har så fået kilois. Du ser lidt sur ud af ikke, hun er virkelig glad ud. Kan du ikke bare tage den nu? Ja. Så lad være med at se sur ud. Kigger på. Ice cream. Ja. Ej. Det er skide godt det her. Godmorgen. Godmorgen. Sidste morgenmad? Ja. Her på stedet? Sidste morgenmad. Her på stedet. Vi var ude i går og spise. Eller meget, meget lækker mad. Det var lidt fedt. Der ligger en skuffelse det sidste måltid hernede. Ja, det var... Jeg regnede med at skulle have noget lækker fisk. Det fik nogle tørre sat. Frityrestegte små sataner. Mm. Ja. Men nu er vi her. Og skal lige have udryddet de sidste rester. Så Godmorgen. godmorgen til solen. Og god tur hjem. I lige måde.